Eller så skulle Nana sidde og tage på dem imens. Ja, hvis du sidder og slikker med fatteren, så går det helt amok. Det er rigtig godt, fordi så er også pigerne segment i billedet, så går det. Der er spændende offer her. Han er lidt kedelig om det. Han duer ikke til noget. Han skal være klar med. Griner for sådan en gammel svin, mand. How old are you? Så bare skrive 17. Ja, så bliver det endnu vildere. Bare 16 eller sådan noget. Det er just det. Han er ikke god. Det er italieneren. Spændende. Der. Han skrevet? Ja, han har skrevet hej. Han ligner en, jeg kender. Nede der finder sin kæreste. Ej. Ej, lige bliver de folk her. Ja, det ser lidt skævt ud. Jeg ved, hvad det er rigtigt. Det er på den hage Du kan lige trykke den på plads. Så bliver den også vild. Hvorfor skal det ligge i bar mave? Altså, det må underligt. De er helt fucked, de der patter. Han så bare tænker, ej, hvad er det for en mærkelig ind? Prøv at se maven også, den så til mærkelig ud. Hvad skriver han det? You're sexy. Nej. Jeg sidder han og tegner nu. Han sidder og tegner til. Nej. Så. Nej. Ej, hvor han vil. Han tror på den. Han står bare og viser den sygeste krop. Så han bare rip. Ej, han ligner virkelig en af mine veninders ekskæreste. Det er jeg sikkert. Det Så tror vi lige jeg. pattet sammen, eller? Spørg lige, hvad han hed. Han er ikke fra Danmark. Ej, han er heller Hallo, ikke. lad lige være at filme de fjols. Ej, det gør heller er ikke. ham. Det var et godt billede. If I can see your tits. You first. Det passer jo ikke. Ej, Nana. Var jeg inde? Skal jeg vise mig nu, eller? Nej. I haven't even seen your face. Nej. No, because I'm famous. Så er det ikke også selv, at griner. Au! Det ved jeg, at du kommer så langsomt ned. Hvad skriver han? Og han bliver med. Jeg er glad. Få lidt panorere rundt. Han har ikke vist stedet der. Jeg skriver lige her 2 sekunder. See you on YouTube.